Jeg filmer. Ja. Nu er vi på 86. 20. etage i Petronas. Vi er ikke ene, og hvis man ender drejer, så kan vi se den anden herude. Okay. Tilbage til Mathias Tantholdt. Solen er gået ved at gå ned over Kuala Lumpur. Så skal vi dreje igen. Der var solen over Kuala Lumpur. Okay. Der er meget langt ned. Og har meget smukt. Og alle bygningerne er meget høje. Men ikke lige så høje som den her, vi er i. Nej, det er den højeste af alle bygningerne. Ikke, Marianne? Jo. Jeg tror, vi bor den her vej. Gør vi det? Lad os bare sige ja. Vi bor denne her vej. Rasmus Tantholdt, Kuala Lumpur.